Vi har efterhånden rejst rundt i hele verden, men alligevel er der et kontinent, vi aldrig har været i. Sydamerika. Og derfor spurgte Kilderøj, som er et rejseselskab, som planlægger rejser til hele verden, om de ikke måtte lave den vildeste palomomme-rejse til os. Så den her video er også sponsoreret af Kilderøj. Og så spurgte vi dem, hvor tænker I, vi skal hen? Det siger vi ikke. I skal bare møde op i lufthavnen, og så får I en billet, og så finder I ud af, hvor I skal rejse hen. Så det måtte vi jo så gøre. Hvad er det for et tidspunkt, at han folk er afsted på? Det er i orden, mand. Vi kommer tidligt op og kommer i gang. Altså, det var så her, der skulle forestille sig at være nogen med en billet til os. Skal vi ikke afsted? Prøv at tænke, hvis det var i går. Ej, hvor nu bliver jeg helt nervøs. Kan jeg vide på et stykke drømmekage hen hos pølsemanden Steff Holberg? Mutter, hun har sgu lige lavet en lille servering her med lidt hjerter på. Hold da op, den er snæsket. Godmorgen. Vi står lige her for et lille stykke drømmekage. Der er ikke noget som at starte dagen med et stykke drømmekage. Og så er vi lige tilfældig der. Ja. Nej. Det er faktisk ekstremt mystisk at stå her og ikke vide, hvor man skal hen. Helt ny. Ja. Altså, jeg er helt konfus. Er det nu, I får det at vide? Det er nu. Jeg har jo startet med at tage dem her med til jer. Men inde i dem, der ligger der et dokument med et spørgsmålstegn på, som ser sådan her ud, som du må åbne nu. Er det lige nu? Det er lige nu. Det er simpelthen lige nu. Så når jeg fjerner den her side, så kan jeg se det. Står der så med stor skrift? Når du fjerner den her side, så står der specifikt, hvor I skal hen i dag. Det er Colombia! Holy moly, momme! Nej, lad os lige finde det her. Vi skal ned til det der kæmpe store land. Lige der. Ej, nu er jeg slet ikke kigge på de næste sider, hvad der står der. Venezuela skal vi ikke til, og det må jeg bare prise mig lykkelig. Hold da kæft, man. Jeg har skidt en løgring, hvis jeg skulle se Venezuela. Det er vanvittigt, det her. Så i dag flyver I. Ja. Til Colombia. Og Colombia er ligesom det, der starter. Glæder du dig, mamma? Selvfølgelig. Men er der noget at glæde sig til, hvis vi ikke når at flyde? Vi skal afsted. Ja, det er rigtigt. Det er meget mærkeligt at tage i lufthavnen og så ikke vide, hvor man skal hen. Og så, okay, så skal man til Colombia. Ja, de ved helt sikkert heller ikke, hvor de skal hen. Nu håber jeg, at de er svenskere. Hvor langt skal I? Colombia. Vi har lige vores hjælpepædagog med. Ja. Vi ses! Vi ringer, når der er brug for hjælp. Ja, det. Jamen, det er noget, det er masseproduktion. 90% af verdens kokain, det kommer fra Colombia. Hvorfor har Paluk søgt på det her så spørgsmålet? Okay. Nu har jeg blevet espanol. Me too. What's your seat number? 41, so not up there. Unfortunately. Hvorfor er det, at Kilroy ikke har opgraderet os til business? Jeg vil da også sidde deroppe. Ej. Ja, det kunne de godt lige have gjort, når de sender os ud på sådan en 12-timers flyvning. Jeg har sgu købe hovedpuder til os, mor, med 29 kroner. Nej, nu bliver det simpelthen for dumt, der. Hvor er vores vindue? Men så kan vi jo bruge tiden på lige at finde ud af, hvad vi egentlig skal. Altså, jeg føler stadig, at jeg er meget forvirret. Men en ting er sikkert, det er, at vi skal til Colombia. Så tror jeg, vi lander. Det er lidt ligesom at sidde med blindfold, det her. Altså, det... Ja. Hej. Hej. Så du, hun havde horn på hovedet? Nej. Det er simpelthen det første, man kommer ud til her i Colombia. Altså, er det hun var født med? Nej, nå. Det håber jeg da ikke for hende. Hold da op en vogn. Hola, amigo. Colombia. Vi skal bare direkte ud og opleve noget. Det er altså et virkelig nice land, det her. Jeg har altid drømt om at komme til Colombia. Og nu skal vi noget, som jeg virkelig også har drømt om at se længe. Et sindssygt område her i Medellín. Hvorfor er det det første, man ser? Kidnappet. Jeg passer så meget på vores bæltetaske. Har vi hængelås med? Totalt kaosmetro, det her. Hold op, og nu skal vi passe på de... Ja. Okay. Vi skal nemlig op til Comuna 13. Comuna... How do you say first in Spanish? Por allá, Perú. Comuna, pero bueno, Teresa. Aquí llueve. Sí, mucho. Kom med, pas på. Ah. Du må kigge skævt på ham. Primera vez que viene. Ej, pas nu på. Han er kniv med. Más fácil a eso. Sí. Una Barbie. Que huele a mi madre, right? He said it looks like a Barbie. Muy bueno. Det er en kompliment, selvfølgelig. Nej, det sagde jeg sgu ikke. Adios. Wow. Hold det der op. Et af de farligste områder. Slumkvarterer. I hele verden, faktisk. Ej, hvor er det vildt, det her, mand. Jeg har set så mange billeder af det her på nettet. Og nu står man derinde. Hvorfor snakker I om det stadig?
Altså ved første øjekast, så ser det jo ikke særlig barsk godt ud. Men det kan godt være, når vi kommer dybere ind i slummen, at der ligesom kommer til at udfolde sig et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er, om folk de kommer til at stå og omringe os, eller råbe os, eller et eller andet, fordi vi ikke er fra det her område. De kan jo godt se på mig, okay, ham derovre. Altså jeg tror ikke, de tror, at jeg er fra Colombia. Jeg ved det ikke, men... Men måske skal vi også lige forklare, at grunden til, at det her område var så farligt, det er, at alle de her bygninger, I kunne se, de blev bygget ulovligt. Ja, det var sådan lidt bare et rigtigt slumkvarter. Og så blev det sådan, at politiet, de gad ikke rigtig hjælpe folk derude, fordi de havde jo ikke betalt noget skat eller noget. Det var bare noget, de havde bygget ulovligt. Og lynhurtigt, så turde de heller ikke komme derude. De turde sgu ikke køre rundt derude. Nej, det var fordi banderne, det fik de jo øjnene op for, at okay, politiet, de gider ikke hjælpe folk herude. Og så tog banderne bare ud og slog sig ned derude og tog folks hus, tog folks ting, og politiet gjorde ikke rigtig noget ved det. Og så endte med, at banderne lige pludselig sad i hele det her område, hvor politiet ikke gad at komme. Ikke en særlig god cocktail, hvis man vil have et hyggeligt område. Jeg skulle ikke bo derude dengang. Nej, men heldigvis er det ikke sådan længere. Eller herovre. Der er nogen, der danser. Der hænger han. Vi skal til at se show nu, og efterfølgende går de åbenbart rundt, og så beder de om drikkepenge. Tips for, at vi ligesom så det. Jeg begynder bare at blive bekymret, for hvad nu hvis vi vælger ikke at give dem nogen drikkepenge? Kan de så godt finde på at hive en med over bag en baggivet? Jeg håber det ikke. Estos códigos QR que ven por acá es nuestra oficial de OnlyFans. ¿Cómo fue? Jeg kunne ikke vurdere i hans blik. Jo jo, vi giver det største blik. Alle andre giver kun 2.000, vi giver 10.000. Alle giver blå sæder. Prøv at se. Det er så flæret at kunne danse på den måde. Det synes jeg virkelig. En hånd på hovedet, eller man kan køre rundt. Jeg er bare glad for, at I begyndte at danse, i stedet for at slå hinanden ihjel. Thank you. Ej. Nej, var det godt, mamme. Lidt surt. Men det er farligt, mamme. Prøv lige at kigge rundt omkring. Der står ikke nogen oppe på altanerne. Are people walking with a knife? Did you guys see that? I thought I saw one. I also know, like, when it gets dark, then something can happen. Well, I'm not gonna lie. We have a saying here in Colombia that is no dar papaya. Don't put yourself at risk, okay? Ah, okay. If you're gonna go at night with that camera, with your iPhone, of course yeah. People are gonna notice you easier. Yeah. It's not like you guys are gonna get kidnapped or something. But maybe stabbed. No, I don't think so. No, okay. Så har de også lige en rulletram midt i byen. Ej, men det er hissigt her. Der er højt dak i dak, og så laver de drinks. Jeg vil også sige, det er måske lidt mere sådan festagtigt og turistet, end jeg lige havde forventet. Altså, det er jo et mega hyggeligt område, faktisk. Det er det, jeg siger, det er totalt turistet. Den her tur bliver vildere og vildere. Nu er der sgu også cerveza. Skål! Ah, det kan jeg lige. Det smager det helt godt. Og hvad fanden, du skal spille så høj musik? Did you so? Stop, sig stop. Ah, okay. Du klar. Okay. Have the card. Yes. Shuffle. Okay, shuffle it. Du klar? No. No. Du klar. Oh, wow. My friend, du klar, okay? Yeah. Du klar. Oh. What the fuck? Mi amigo. Det var den vildeste kort, jeg dansede, du vinkede væk. It was the most insane trick when he threw the money away. He made the money disappear. Nu tror jeg bedre, jeg forstår, hvorfor det er blevet så turistet. Det er jo med Jens' bedste udsigt, det her. Det er jo helt vanvittigt. Smuk.
Og nu tror jeg, vi siger godnat. Good morning! Hola, buenas. Buenas. ¿Cómo está? No es dinero, no es nada. Money, no. No. Han blev sgu bare tur. Corazón de corazón. Ah, no. Han er bare ude af penge. Ja, vi troede faktisk lige, det var vores guide, fordi planen der er nemlig, at vi skal på Pablo Escobar-tur her for morgenstunden. Men det var så ikke vores guide, det her. Det er... No. No. Han vil have penge, ham der. Vi skal i hvert fald ud og høre en masse nyt om ham og se noget om ham. Jeg ved faktisk ikke, hvad fanden vi skal om. Vi skal rundt og se en masse historiske steder og høre om den indflydelse, han har haft på Colombia. Og hans hus. Fængsel. Fængsel, det var sådan, det var. Men altså, det første, det kræver lige, at vi lige finder vores guide. Are you a guide? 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 No, you're not a guide. Det var ikke ham. Det var ikke ham. Nej, nu skal han have fået den ikke køre væk, den der. Han har stjålet en indkøbskå, han er jo taget 20. No. No. Bro. Bro. No. Ej, hvor er det fint, det her, mamma. Ja, så fandt vi ham. Og nu er det Pablo-tur, som du har glædet dig rigtig meget til. Det har jeg, fordi jeg kender meget til ham, har læst meget om ham, masser af anekdoter og sådan noget. Han påvirker. Sorry. Ja, hvor jeg kom fra. Pablo, han har virkelig haft en positiv eller negativ indflydelse undskyld på Colombia. Vi er lige kommet en tur op til Pablo Escobars fængsel. I lidt dårligere stand, end jeg lige havde forventet. Ikke meget, man sådan kan forestille sig. Colombia kunne jo bare selv have bygget det her og sagt, at det var hans fængsel. Men hvis vi nu lige antager, at det er hans fængsel, som det nok er, så er det noget, han selv byggede i tidens morgen. Det er stuen. Det var her, de sad og hyggede. Det er godt lidt mere smadret, end jeg troede. Var det her, de havde poolbord? Ja, så stod jeg og spillede og sådan noget her. Til sidst så kunne han måske godt se, han bliver nok fanget før eller siden. Og Colombias regering, de vil gerne vise andre lande, at okay, vi kan faktisk godt fange ham her. Det så ikke så godt ud, at han bare rendte rundt. Altså, han endte jo med at blive en af verdens rigeste mænd. Så blev de enige om, at han får lige lov at bygge sit eget fængsel. Og så, okay, så ville han gerne i fængsel. Og så kunne Colombia sige, hey, nu er han fanget. Men det var jo slet ikke fængsel, altså. Det er fuldstændig vanvittigt det her. Han bestemte også selv, hvor det skulle ligge henne. Det er jo verdens bedste udsigt, han havde. Prøv lige at overveje, at kunne stå heroppe med en gin og tonic i hånden, og så var Pablo at være sat i fængsel, og så bare stå og nyde udsigten. Og så er det altså den originale helikopterplads der. Hvor Pablo ligesom ankom, da han ankom til sit fængsel. Det er ikke mange, der kan sige, at de er ankommet med helikopter til et fængsel. Der var spa, der var jacuzzi, der var fest, der var farver. Det skulle bare se ud som om, udefra, at han var i fængsel. Det er også derfor, at der sådan er sat de her vagtårne op. Så det lignede et fængsel, men det var faktisk mere for Pablos egen skyld, så han ligesom kunne sidde og holde øje med, kommer der nogen, der gerne vil have noget ondt. You can see enemies coming from far, just in case. Der er ikke sådan meget fængsel over det her. Ej, det kan man ikke lige frem sige. Jeg troede, man kunne sådan fornemme det lidt mere, men alligevel meget sjovt lige at se. Men det er også klart, fordi de har ligesom fjernet taget på dagligstuen, og når taget det er fjernet, når det så regner ned, jamen så begynder der selvfølgelig at vokse græs og sådan noget, og træer, hvis nu bare de havde lavet det være opbevaret, som det var. Men det er faktisk også fordi, at Colombia, de er jo ikke sådan vanvittigt stolte af det her med Pablo Escobar. Så alt det, der ligesom var hans, det er de fuldstændig fjernet. Og nu alt det her, det er faktisk lavet om til et plejehjem, har vi fået at vide. Hvor man kan se nogle af de ældre deroppe. Ja, de må da også have været lidt glade for ham. Det er jo nok bare noget, de også siger udadtil, fordi inderst inde så ved de, okay, hold da kæft. Undskyld jeg bander, men det er alt, der er gevaldigt på Colombias økonomi. Manden, han tjente jo $60 million om dagen. El colombiano. Okay, nu sagde jeg jo godt nok tidligere, at de havde smadret nærmest alt, hvad Pablo Escobar havde lavet. Men ikke den her fodboldbane her. Den her fodboldbane, det var simpelthen også en, Pablo Escobar ligesom donerede, da han prøvede at skulle være præsident, og jeg ved snart ikke hvad, fordi så fik han ligesom folket med. Men ej, jeg kunne godt spille fodbold nu. Men den har de altså ikke smadret, fordi ja, der er ligesom folk, der bruger den hver eneste dag. Og hørte du, hvem der har spillet her? James Rodriguez. James Rodriguez. Lærte nærmest at spille fodbold på den her bane. Ja, hvad siger I så? Er det den nye James Rodriguez, der kommer der? Ej, det er nok det mest turistede gravsted i verden. Prøv at se, han står lige og får en drink imens, han står og tager billeder af det. Roberto, que es el hermano de Pablo Escobar. Pablo was a psychopath. Det er nogle pæne ord, han lige får med her på gravstedet. Nu stopper de. De har simpelthen ikke også lavet Pablo til en Simpsons-figur. Ja, jeg tænker det mere på det der kæmpe skilt deroppe. Ej, vi er godt nok lige råd ind i Pablos hut her, hvor de virkelig godt kan lide ham, fordi alle de her boliger her, det var nogen, han gav til de fattige mennesker. Igen det der med, at han gerne ville være præsident, så han fik ligesom folks støtte. Så her der kan de så stadig godt lide om. Det er lidt hårdt kvarter, vi lige er kommet ind i her. Men hvornår man de malede det der? Det var da ikke dengang, han levede. Det var efter, må det have været. Jeg aner det ikke. Prøv at se også deroppe.
Nu har der godt nok også været meget snak om herr Escobar i dag, men som sagt, det er jo også det første, man sådan tænker på, når man tænker på Colombia. Det var faktisk en meget spændende tur. Det er en af de første kulturelle ture, som er fej. Hold kæft, der var en hund, der piv, og der kom kørende en bil samtidig, så jeg troede lige, der var en hund, der blev kørt ned. Ej, det var så skrækligt. Så dyseløst, men sikke nogen på oplevelsen, vi har fået. Det har ikke bare været én oplevelse, vi har fået mange oplevelser. Og derfor også tusind tak til Kilroy for at sende os afsted. Det er et rimelig godt sted, vi er landet. Vi kommer til at opleve sindssygt meget her i Sydamerika. Ikke kun Colombia, der kommer også nogle flere lande, har vi allerede nu fået afsløret. Tusind tak, fordi I gang gad med. Skud ud til Kilroy, tjek det ud nede i beskrivelsen. Glem ikke at smide, så kan vi stort like og subscribe, hvis du ikke har gjort det. Og så ses vi bare i vores næste video. Adi, adi, adi. Yes. Yes. We'll be right back.